Ny lokomotiv 1142 begynder at køre lidt dårligt. Vi skal lige prøve at tjekke. Vi kan også se, at det skal på værksted nu. Smørkanden står og blinker. Hvordan er det, det lokomotiv har det? Ja, vi kan også se, at det er et år siden, der får nye hæfteringer og slæbeskoen også. Det er længe siden, det er på skiftet. Jeg tror, vi skal køre den ind til service. Vi skal nu finde ud af, hvilken slæbesko og hæftering MY-lokomotivet skal benytte sig af. Jeg bare går ind på min hjemmeside for at finde ud af det. På Krogsgaards modelbane, nede under billeder, der ligger der en Kælderkøbing-dokumentation. Under Kælderkøbing-dokumentation, der er der blandt andet dokumenteret det rullende materiel, så hvis vi går ind og kigger på den, så kan vi se de forskellige lokomotiver, jeg har. Og vi kan gå ned og se, at vores MY-lokomotiv 1142, det skal bruge hæfteringen 5154 og slæbesko 7164. Hvis vi også gerne vil se lidt om, hvordan det skilles ad, nu er det et enkelt lokomotiv, men så har vi her et link til brugsanvisningerne, så vi kan se, hvordan det er bygget op.
så er lokomotivet blevet serviceret. Vi skal ind og føre ind i lokken, hvad det er, vi har lavet. Den 17.11.2020. Nye slæbesko og hæftering. Sådan. Vi nulstiller. Vi har kvitteret for, at vi har lavet til service. Sådan. Så er vi klar til at køre igen.